Hej folkens. Hej folkens, eller mere godmorgen folkens. Godmorgen, meget tidlig morgen. Hvis vi ser træt ud, så er det fordi klokken, ja, den er ikke just særlig fantastisk. Det er sådan 6 minutter over 5. Og ja, det er ikke lige det mest fantastiske tidspunkt at skulle op på. Hvorfor er vi op på det tidspunkt? Det er fordi, at vi skal til Paris. Derfor han er herinde også. Så derfor Lasse er herinde. Yes. Nej, jeg har bare altid tilfældigt. Ja. Jamen, han bor her jo. Så vi skal afsted til Paris, og det er sådan typisk. Det foregår altid midt om morgenen, sådan noget her. Du skal altid afsted, like, klokken... Lort om morgenen. Ja, det er ikke sådan et dejligt tidspunkt, sådan like, klokken 8. Nej, det er sådan... Skal op klokken lidt over 4, og vi næsten ikke har sovet hele natten. Det er sådan rigtig dejligt, så ja. I det mindste har vi en lang flytur og sådan noget foran os, så vi har en del tid at kunne sove i. Nej, det skal vi ikke. Jeg håber da ikke, vi skal. Ja, i hvert fald kommet til lufthavnen nu, og så har vi smidt taget, så man Lasse, der ikke gad at vente på mig. Vi ventede på dig herovre. Vi dansede til alt for dit lys. Nå. Og bemærk, I kan stadigvæk ikke se noget. Vi ved godt, det andet klip, der var lidt mørkt. Det er første gang, vi bruger GoPro, okay? Det er første gang, vi er allerede herinde. Hey. Okay, det er første gang, at vi bruger en GoPro, så tag ikke af, hvis at det hele det går virkelig sjuskede, når vi kommer til herpå. Vi er ikke altid ude. Det fordel, det her det er næsten lige meget, hvor vi peger derhen, så skal vi nok kunne se os. Det er også det vigtigste. Yes. Så i lufthavnen og... Forsvind, Lasse, han laver også vlog. Han laver også. Sådan hint, I kan gå ind på hans kanal og se det. Og hvor er vi søde. Hint, de laver også kanal, vi kan også gå ind og se det. De laver kanal. Vi laver kanal, folks. Seriously? Vi er kun lige kommet, og bemærk, at du står ude for den der Lufthansa til Frankfurt. Aflyst. Fantastisk. Det blev en længere omgang, alt det her. Det hele det var så blevet aflyst, og ja, fat mod, vi var blevet ombooket. Uden at vi har fået noget at vide, vi har ikke fået noget at vide, åbenbart. Det værste er, så vi hører lidt sådan... Vi har fået lidt gode venner her i lufthavnen, vi er sådan, er det sådan fire ansatte nu, der også bruger nogle autografer, så... De var rigtig søde. Og det værste er, at så får vi sådan lidt at vide sådan, at det byer faktisk været lidt aflyst lige siden i går. Sådan. Nå, ja. Mange tak for beskedet. Men det værste af det hele, det er helt sikkert, at du blev booket rundt til et helt andet fly end os to. Jeg blev byttet rundt til business class. og de blev bare byttet rundt til crap class over til, hvor det så bagefter. Jeg ville komme 2 timer efter, eller det vi skulle have været. Altså sådan lidt sådan okay. Men de blev byttet over til, at de kunne først komme sådan klokken 17:45. Sådan 6 timer efter, hvad der var, vi originalt skulle, så vi og ironisk nok, helt forkert. Og det værste, det var det tidspunkt, hvor vi faktisk skulle til det event. Ja, nemlig. Så det er jo for sent. Så ja, vi var så lidt, vi sad og brugte 30 minutter for at få det booket om, og nu har vi sådan fået en alle sammen. Så vi har fået dejligt, jeg tror vi har fået økonomibilletter, og jeg har fået business class. Det værste er, vi rykker bare op til dig, ingen problemer. Ja, det værste er, vi har fået sådan en plads over det hele, så jeg ender bare med sådan en garanteret at bare give pladsen væk anyway. Så ja. Spændende. Nu håber vi, at der er mindre problemer. Ja, det håber vi. Det har været lidt hektisk. Fordi det værste er, nu har vi 3 fly i stedet for 2. Så der er rig plads til, at der kan gå i et fly, der kan gå forsinket. Og så lige pludselig, så står vi der, og så skal vi finde et nyt fly igen. Og så kunne det være rigtig fedt sådan en havn i Frankfurt eller et eller andet. Og så sidder jeg bare der sådan, nej. Og så bliver det så, hvad det er. Ja, så er det sådan, at nej, nu skal vi finde et nyt igen. Nom. Så er der morgenmad. Sådan. Så er vi i hvert fald herinde, og vi har sådan tabt Lasse undervejs, eller han tabt undervejs. Han sidder et andet sted, han sidder sådan 2 rækker bag. Ja, det er sagt, der gik lidt koks i det hele. Men det er lidt svært, når det er sådan 2 rækkes fly, så sådan så det er til. Heldigvis er den ved næste fly, der har vi... Der er Lasse simpelthen. Men... Jeg ville prøve at se, om jeg skulle kunne få svisket. Ja, jeg har sådan fået de der dyre sæder. Yes. Af en eller anden grund blev jeg opgraderet, de andre blev ikke. Det er virkelig snød. Så jeg har sådan det der, hvor det er det SAS Plus lige nu. Så det er meget nice. Jeg aner ikke, hvad forskellen er i sidste ende. Men, ja. Jeg tror mere benplads eller sådan noget. Sikkert. Sol. Og sol. Sådan
sådan der, så er vi i Frankfurt nu. Vi er efter, Frankfurt. Efter noget af en efter noget sådan omvej igennem både ja, København og så nu Frankfurt, så forfærdeligt. Nu er det snart Paris. Heldigvis har der ikke været ret lange ventetider. Det hele har været sådan ret godt planlagt, så det indtil videre det, der virket. De der rulletrapper, der rulletrapper. Det er noget af, noget af et større rulletrap herovre. Se, det her det er den airwheel, det kunne være. Ja, faktisk. Airwheel har ikke noget på det her. Airwheel 2015. Den der nederen føles, den faktisk har fået opgraderet din plads til en business class, og man så bagefter ender med at give den væk, fordi at De andre tog især over på Kroningen. Og man kunne få gratis mad. Ja, yeah. Så det var en der, man vidste bare, man ville sige nej til gratis mad. Så ja, jeg måtte nøjes med te i stedet for en sandwich. Jo. First world problem. Ja. Du kan se, jeg er meget gavmild. Og, meget gavmild. Du sætter det sociale højere end en sandwich. Ja. Nej, det var også gratis cola og sådan noget. Nå, det var faktisk en sandwich med kylling og bacon, det siger en hel del. Ja, det var. Det lød faktisk en tiltak. Og der var en der. Naden er det. Så. Nå, lad os se, om vi kan finde rundt det her. Endelig det sidste fly. Det sidste fly, inden at vi får når vores sej destination. Ja, så det er også lidt kedeligt, og det er bare sådan helt vlog, der er bare sådan like, det er bare fly. Mit fly, men det er sådan lidt det meste af tiden går med det. En rigtig schönen guten Tag, meine Damen und Herren, auch ich möchte mich Ihnen noch vorstellen. Ja. Mein Name ist Stefan Hartmann, und ich bin der Passagier. By the way, næsten bag os herinde, så det er et super god plads, vi har fået herinde. Die Flugzeit heute Mittag wird rund 50 Minuten betragen. Ja, bitte schneiden Sie sich jetzt an und ziehen Sie Ihren Sitzgurt fest. Serbien faktisk, endelig. Paris. Så nu kommer det bare til, at vi skal hen og finde taxaer og alt muligt. Vi skal også have noget spis, mand. Og lige på toilettet. Så nu skal vi finde mad og... Vi er trætte. Lad os bare sige det. Det bliver spændende at bestille en taxa, når man hører, at folk fra Frankrig ikke ønsker at snakke engelsk. Ja. Så... Tager du kort? Sådan lidt... På det fest. Ja. Betaling for touristing. Det er nok noget af det mest mærkelige nogensinde. Det sådan bevæger sig under den her gummidæmse. Ja, det er mega underligt at stå på. Det er ikke engang sådan en rulletrap. Det er sådan noget gummiagtigt. Det går faktisk over nu. Det... Ja. Gisp. Det lykkes. Det bliver spændt, om vi kan komme ind. Ja, og der var gået givet i alt det. Og ja, det var noget af en tur med taxa og sådan noget. Det var en rigtig lang tur. Ja, men vi nåede det faktisk. Så folkens, vi er i Paris lige nu. Vi er herovre. Så. Yay. Yay. Har vi også en Lasse, der står der? Ja. Jeg ved, hvor han kommer fra. Jeg synes, vi skal prøve at bruxere. Wait. Der er noget helt galt med det billede her. Bemærk, hvem der har været sponsor til Xbox One-standen. Det er LG. Hvad er det sponsoreret med? 21.9-skærme. Kan I se problemet med det her billede her? Det her er virkelig slemt at se på, at de har sponsoreret 21.9-skærme til en Xbox One, som ikke tager 21.9-opløsning. Så hvad er der her? Jamen, der har vi et fint billede af nogle rigtig, rigtig nice dyre gaming-skærme. Som, eller gaming behøves det ikke engang at være, men der bliver ikke engang udnyttet. Der er sorte kanter på dem! Helt ærligt, LG. Det er nok den største fail på den her messe her, vi har set. Kedeligt, jeg prøver bare det samme angreb. Ej, de er jo gode.
Fantastisk. Vi er sådan nede i metroen, så køber vi billetter. Så har jeg lige tastet min tastaturen hele, og den siger, tag det kort. Så sker der ikke noget. Kommer ikke nogen billetter. Så sådan noget. Ikke nogen kvitteringer, ikke nogen ting. Sådan noget. Nå, mange tak. Så prøver vi at forklare informationen til den her sådan mand her, der Robin havde betalt for de her billetter, der ikke kom noget ud. Men selvfølgelig, fordi alle franskmænd ikke snakker engelsk, fordi det er der ikke nogen, der gør det her sted her. Sådan sådan lidt, sorry, bad English. Og så sådan... Og så ender vi med at betale for nogle nye billetter, så fantastisk. Men ja, så når vi så endelig kommer ind, så kommer metroen. Nice! Vi sætter os ind, og så går der så den et lille stykke tid. Vi sidder inden, at der sker ikke rigtig noget. Normalt plejer en metro går ret hurtigt, ja. Men der sker ikke noget. Og så bliver der sagt, at den er på fransk. Instant rejser halvdelen af toget sig op og bare skrider. Hvor går? Og det bare går ud af, hvad? Og vi er virkelig forvirret, for vi kan jo ikke spørge dem om noget, fordi de snakker ikke engelsk. Så der er ingen, der forstår noget som helst, og så vi sådan med halvdelen af toget sidder stadigvæk i den. Og vi på vej sådan, skal vi gå ud, eller hvad er der galt? Og så imens vi så bagefter sidder der mega forvirret høns der, jamen så sker det, at vi går hen mod toget. Så kører toget lige pludselig bare. Så nu er status, at vi sidder og venter på en ny metro, i håb om, at vi kan komme over til vores hotel. Vi skulle bare have taget taxa alligevel. Ja, det er det, jeg sagde hele tiden. Jeg kan nok høre, jeg kan prøve at høre, hvor sur hun lyder hen der. Det var sejt. Hun lyder som om, hun sidder og skælder ud. Skælder metroerne ud. Hvorfor synes alle fransk lyder så godt? Det lyder som om, hun sidder og skælder ud. Samme tysk. Nej. Ja, det er råbesprog. Velkommen til Hammerslag. Nu skal vi se. Det er ikke Hammerslag, det er MTV Cribs. Okay, nu skal vi se Crib nummer 100. Og... Som der ikke er åbent for. Fordi du ikke bibber det kort ordentligt. Sådan der. Lad os se, hvordan det ser ud i det her rum her. Lad mig lige finde på noget. Det var spørgsmålsindtryk, husk det. Åh, TV's lille tænd. Åh, hvad er det gav. TV's lille tænd. Fancy. Det er noget med nogle senge. Hvad skal jeg bruge to senge til? Det ved jeg ikke, men det finder jeg ud af. Det er til, så det tænder helt. Vi har også lidt kaffe, hvis du står klar der. Ej, hvor er det fedt. Står sådan noget kaffe noget klar? Ja, ej, prøv at se udsigten. Altså, vi er på 11. sal lige nu, guys, by the way. Ja, vi har fået lidt i fancy. Normalt går jeg ikke op i udsigten, men prøv lige at kigge. Der var. Wow. Okay, det er imponerende. Okay, det er smukt. Det er mega smukt. Wow. Det er mega flot ud. Jeg glæder mig til at se dig om morgenen også. Og hvor er det fint. Og vi ser sådan alligevel 11. sal. Det er ikke særlig tørt. Man kan se Pizza Roma dernede. Så skal vi ned. Ja. Yeah. Sådan. Så, to skunder. Det obligatoriske tjek. Knækker sengen. Åh, så, det er en god seng, så. Var det sengen, der knækker, eller var det working? Så det er en god seng. Sengen skal hård. We approve of this room. Yes. Det er også mega luksusrum, det her egentlig. Oh, det bliver fedt. Nice. Det er også ret pro, der. Hørte det faktisk også helt færdigt. Det er første gang, vi har haft nogle personer, der faktisk skulle snakke engelsk. Ja, yeah, thank god. Gæt hvad også. Det sjove er, at... De har booket både mig og som Rita i forskellige rum, så vi har faktisk to rum. Oh yeah, så vi kan bare nas på de to forskellige rum. Tænk at sige ja. Room service. Mega dejligt. Så er der sådan et, Det er luksus. Det er godt, det er ikke også betalt for det. Så søj, som I kan se, så ligger Sviske i hans naturlige habitat. Og hvordan er bare han? Bare ikke lige kigge under håndvasken. Den er lidt komisk. Under håndvasken? Den der stikkontakt. Det er bare flå ud af væggen. Wow. Jeg kan lige hele det her hotel ser så luksus ud. Og så er der lige den der enkelte stikkontakt. Det var sådan der under håndvasken. Og det er virkelig ræd ud af væggen, det der. Ja, det ligner nogen, der sådan har hadet hotellet. Det er sådan noget. Det er sådan en... Ja, der er sådan en... Jeg ved ikke, hvad er det? Det er en washer. Jeg tror ærligt talt også, at det er en numsevasker. Jeg har set sådan noget før, og jeg er ret sikker på, at det er numsevasker. Hvordan virker det? Men folkens, på overvej, hvor sejt det her toiletrum ser ud med de her striber. Prøv at tænke, hvor kawaii det egentlig er. Det er numsevasker. Det er beskyttet mod numsen. Ja. Det kan også være ligesom i Japan, det der med toiletter har en indbygget numsevasker. Det er sejt. Så det kommer og spuler, Men som I kan se, det er faktisk pisseflot.
Altså, virkelig pænt. Det, jeg tror ærligt talt, det her er nok en af de pæneste hoteller, vi nogensinde har været i. Ja. En af dem. Så ja, det er... Så ja, vi skal ned og få noget mad. Vi er sultne. Vi er rigtig sultne. Åh, det ser godt ud. Her, altså ved du hvad? I starten så tænker man, okay, det koster næsten 15 euro, det her mad her, ikke? Hver. Men prøv lige at se den pizza. Det ser altså godt ud. Og også lattes. Jeg er 100% sikker på, at det her det er 100% det er værd. Og den lasagne der, den ser altså også god ud. Og skal jeg spise. Og så kommer der, vi har sådan en lille fin... Nogle brød og et eller andet. Jeg ved ikke, er det sådan sat? Det er sådan lækkert, det er. Jeg tror, det er ost. Det kan også godt være. Jeg tror, det kan også godt være. Det er sådan ost. Og så er der sådan rigtig fint med det, så det er sådan lidt ikke billigt. Men det ser altså også virkelig godt ud, det der. Virkelig. Så, folkens. Nu kan I se, hvordan byen ser ud tidligt om morgenen. Dejligt tog ud. Jeg havde nu forventet så sådan åbne gardinerne til sådan solskin og alt muligt, men det kan ske. Det var ikke sommer i. Men status er nu, at Sviske er super træt. Og ja, der er ikke så meget at vise der. Han sidder stadig på sin seng og så nærmest halvsover, så vi skal i hvert fald op snart og hente Lasse, så vi kan spise noget mummis i morgenmad. Lasse står og piller den minibaren, der står sådan en automatisk minibar, så det er sådan lidt, måske det er en dårlig idé, der begynder at tage ting ud af den. Ah nej, men jeg stiller tilbage igen, og så tager den en mænd mere ud. Du er ikke så smart. Så, men heldigvis det er det stadigvæk helt, så det burde kunne fikses. Hvem mindre de bare vil sige, nej du har rørt ved det vil vi ikke tage tilbage. Så har vi sovet godt i løbet af natten, eller sammen har sovet fucking godt. Hun har været væk som et lys. Jamen det har været mega dejligt, fordi jeg har været syg, og det er jeg jo stadig. Så de sidste par dage har jeg ikke rigtig fået sovet ordentligt. Det her er sådan en af de få hoteller, jeg nogensinde har været i, hvor jeg kan sove mega tungt. Så jeg er rimelig tilfreds, og det var en dejlig hårdmadrasse, så Altså jeg lå også sindssygt godt, men jeg vågnede desværre flere gange om natten, så jeg sover ikke særlig godt. Jeg er ret træt. Det er synd. Ja. Jeg er også en lille smule træt lige nu, men jeg tror også, det er fordi, vi lige har været nede og spise morgenmad. Ja, vi har lige været nede og spise morgenmad. Sammen med Lasse, som der var forsinket. Hey, der var faktisk sgu ikke os, der var forsinket. Og det bedste det var ham, der var helt fast på, I skal komme præcis på det her tidspunkt. Ja. Så er han ikke selv klar. Det var sjovt, og nu banker han på, helt ærligt. Vi må slet ikke få lov til at optage, uden at vi kommer og banke på. Så, 2 sekunder. Hvis du er 0-12 år, så må du ikke køre rundt i... Så må du ikke komme ind i den her. Seriously? Kan du gå ind ad døren? Du er ikke gammel nok. Så hvis du er ikke gammel nok, så gå ind i den her. Nej? Crime Rider. Hej. Yeah. Jeg kan også se, hvad der er blevet lavet her. En dejlig kribbe. Så det bliver en kribbe med Nutella. Og Lasse han får også med en banan på. Banan? Ja, så det bliver rigtig godt. Omlomme. Det er også godt, det er en her sted, hvor de faktisk laver dem sådan frisk. Så ja. Det ser rigtig godt ud. Frisk bakke er altid godt. Der er nogle af de andre sådan steder, og de har bare taget lidt. Ja. Det er så fedt, at det her er mit yndlingsdele. Ja, det der. Det ser mega godt ud. De bare lidt tager det ud. Du bare drejer sådan rundt. Det er mega sejt. Mæh. Det er så kawaii. Det er så kawaii. Det er bare de her mega seje tubes her. Så befinder vi os i futuristic tubes. Wow, det er som om vi er i 2025. Og ja, vi er nogle lufthavne. Ja, og vi skal igennem... Ja. Det er en helt anden struktur, man plejer det her sted her. Robin han blogger også. Ja. Du er også nødt til at vise mig, ellers så sender du den. Hej. Så skal man huske at bruge det her klip her. Ja. Så alle gode ting, det kommer til en ende. Nu er vi hjemme igen. Ja. Yeah. Det er også dejligt at være hjemme, vil jeg sige. Det er sådan, man kan lave den der ude godt hjemme bedst. Ja, virkelig. Det var rigtig, rigtig hyggeligt det hele. Jeg havde, at vi har prøvet at konkludere det her 3 gange, men vi er altid blevet afbrudt af Lasse eller noget andet. Sådan lidt. Han kom hver eneste gang, vi prøvede sådan at sidde og lave noget vlog her, så sidder vi bare der og bliver afbrudt. Men ja, det har været en rigtig, rigtig hyggelig tur over til Paris. Det var rigtig, rigtig heldigt også hele tiden, fordi vi var jo faktisk på grænsen til, at det ikke blev til noget Paris-tur. Ja, hold op, det var en meget hektisk tur, men
Men på grund af Aalborg Lufthavne, de var så søde mod os, så hjalp de os jo rigtig meget. Så det vil jeg skal sige tusind tak til jer, der arbejder ude på Aalborg Lufthavn. Det var sjovt, vi endte med at give sådan 5 autografer derude, mens vi stod og ventede, så det var meget sjovt. Rigtig sød. Det var rigtig, rigtig fedt. Og ja, vi har også haft generelt, var det også bare det var sådan rigtig fedt event alligevel. Det var god stemning derovre og sådan noget der. Altså det var et mega fedt sted, gigantisk fyldt med shops og ting, man kunne se og prøve og... Altså det var mega flot derovre. Jeg havde dog været lidt mere imponeret, hvis nu der faktisk var mulighed for, at jeg kunne forstå, hvad folk sagde. Ja. Det var lidt nederen, men ja. Du kunne lige så godt fortælle din toilethistorie, nu var det alligevel i forbindelse med det også. Hvad er det for en historie, du sidder og refererer til? Da vi gik ud og skulle prøve et af de offentlige toiletter. Åh, ja. Okay, efter vi var ud af hotellet, der skulle vi jo få noget tid. Vi skulle dræbe lidt noget tid, inden vi skulle med flyet. Oprindeligt, vi kunne godt have taget hen til Paris Game Week igen, men det var lidt den der med, ja, hvad skulle vi lave derovre? Nu var vores event færdig, og de her to gutter, som der var inviteret os derhen fra PlayStation, er det, de var arbejdet for? Jamen, dem... De var der altså ikke længere, så nu var der ikke ret mange personer, vi håbede, vi kunne forstå derovre. Vi tænkte lidt, hvor kom vi hen, og så prøvede vi at gå lidt rundt, og vi gik rundt på gaden, ude i gaden. Ude omkring, hvad er det, Notre Dame, tror jeg, vi var i nærheden af? Vi var tæt på Eiffeltårnet i hvert fald. Ja, det var Eiffeltårnet. Jeg er ikke helt sikker på, om det var Notre Dame, eller hvad der var. Vi kunne i hvert fald se Eiffeltårnet fra lang afstand. Ja. Så vi valgte også, for at trække tiden lidt ud, så valgte vi at gå en lille tur. Måske sådan... Det gik fra kort til lang. Det er fordi, at jeg tvang lidt Sviske og Lasse til at så tage mig med ud til Eiffeltårnet. Ja, det værste er ikke... Vi står derovre ved et sådan shoppingcenter. Og vi har en internet derovre, og det hele er meget dejligt. Mit wifi og... virkede ikke. Så kunne det være det. Du, ja, se, nu får vi nok at finde ud af, hvorfor synes som rigtig var lidt flabet der, ikke? Fordi der var taxaer det hele, så det var da rigtig fint, vi kunne bare sidde derovre og vente. Det synes som rigtig ikke, vi skulle. Hun synes, vi skulle over til Eiffeltårnet, og så skulle vi tage video og lige sige, hey, se, vi er over ved Eiffeltårnet. Der var godt vejr. Vi stod over ved det shoppingcenter, kunne vi sådan se toppen af det, og så tænkte Samarita, nej, vi er meget tæt på, prøv at se, det lige over ved hjørnet. Det var ikke over ved hjørnet. Vi gik minimum 2 kilometer eller sådan noget. Åh nej, det var 2 kilometer. Nej, og det værste, det var altså 2 kilometer midt inde i Paris' gader, og det var altså ret travlt alligevel og sådan noget. Vi gik ret langt. Det var også ret sjovt, på det samme tidspunkt, der var der et eller andet med politiet eller sådan noget, der var helt aflukket. I mange gader stod der sådan helt afspærret med sådan 5 politibiler og sådan noget. Og det overrasker mig, fordi hold op, hvor er der mange af folk fra Paris, der går over på rødt. Ja. Alle gør det, selv når politiet er ved siden af lyskrydset. Folk går stadig over for rødt. Det var ja, sådan... det var komisk at se. Det var komisk at se, at politimændene står derovre, og de går over for rødt. Sådan, de står lige ved siden af. Der er ingen, der siger noget til dem. Det er virkelig, virkelig mærkeligt. Og så er i København, der sker det en gang imellem, men som regel er, står folk og venter lidt for rødt. Derover folk er ligeglade. Folk er ligeglade, selv politiet er ligeglade. Ja, det er godt nok mærkeligt. Vi sad også og jokede lidt med, hvis nu det var os, der gik over, så ville de spørge, jeg prate franchot, eller snakker du fransk? Ja. Og så hvis du så sagde, no, I speak English, så ville de sige, oh, then you know that you're not supposed to go from yellow. Der er mange ord, så vil du nok vide, så går man altså ikke over for... for rød, jeg sagde yellow, wow. Man kan også ikke gå over for rød, og du får en bøde. Så det er den der leg. Man skal bare sagt oui. Ja, oui. Og så har han bare sagt, okay, du går. Okay, anyway. Men det var et toilet til... Ja, der var et sjovt toilet derovre. Det var sådan et offentligt toilet. Og jeg regnede med, at det var sådan lidt, der kostede penge. Men nej, det var gratis. Det var faktisk et ret sjovt toilet. Det er sådan en, når man går ud af den, så lukker den. Hvilket er meget sjovt er, at den faktisk er lavet til, at du kunne sagtens nå at gå ind i den igen. Ja. Men når du har gået ud, så lukker den igen, og det den så gør, det er, den renser. Den tager lige og skyller i hele gulvet. Det er sådan wow. Det er mega wow, så den skyller lige hele gulvet og toiletbrættet og sådan noget der, så det er helt rent, når du kommer derind næsten. Både hvor det lugter lidt. Jeg var glad for, at min næse var lidt tændestop, og så kunne ikke rigtig lugte. Ja, det var lidt specielt, og problemet var, at når du så trykker på skyld, så skyldte den ikke. Nej. Og så kom der bare sådan en besked i højtaleren. Et eller andet på fransk, som vi overhovedet ikke forstod. Så vi var bare så lidt, er vi fanget herinde? Ja, hvad gør vi? Ja. Så ja, vi troede lige, at vi skulle til at blive spist af et toilet, men vi kom heldigvis ud igen. Ja, men ja, så skal noget at få... Ja.
tissede af. Det gjorde jeg så ikke. Nej, det var lidt hektisk. Men vi gik så ud, og så fandt vi endelig en taxa. Og vi kom faktisk meget tæt på Paris, eller Eiffeltårnet, og det værste var, at jeg faktisk... Har du ikke kaldt det Paris-tårnet, eller den her? jeg tror faktisk, jeg har kaldt det flere gange. Enten er det Paris-tårnet, eller altså er det den lodret version af Storebæltsbroen, altså. Ja. Det sjove var, da vi så var på vej, da vi fandt den taxa, vi kom i, han kunne faktisk en lille smule engelsk. Og han var, wow. Det var faktisk sjovt, at man kunne virkelig se den første taxa, vi kørte med. Han var sådan en rigtig amatør-taxa. Han kunne ikke dårligt nok engelsk, han kunne dårligt nok finde ud af, hvad visa betød. Sådan et helt ærligt, hvis du siger ordet visa, så burde de fleste folk tænke, ja, det er et kort, det tager jeg. Men nej, det var han ikke af dem, der ikke fattede. Og han skulle lige bruge en navigator til at finde over til stedet, vi skulle hen. Ham den her, nu sagde jeg bare, hvor vi skulle hen, og så kørte han bare. Det var sådan en indstænd, at det værste var, han tog ikke nogen, han kørte ikke nogen omveje, han kørte virkelig næsten en lige vej igennem. Sådan et, nå okay. Han var lidt mere hardcore inden for det der. Det var godt. Så kom vi ind til lufthavnen, og så sad vi derovre og slappede lidt af derovre i sådan 2 timer, og så kom vi hjem, og det gik rigtig dejligt på vejen hjem. Det ingen problemer nu på vejen, det er super dejligt. Skal lige sige, at der også er rigtig god service i nogle af de her fly her, når vi får... Ja, det synes jeg, det var rigtig dejligt. Det var Lufthansa, vi fløj med. Ja, hvilket Lufthansa, det tænker, er faktisk rigtig god service. Hvilket man tænker ikke, at vi blev lavet om til, at vi skulle flyve 2 SAS-fly. Hvad får du i SAS-fly? Du får en kop te eller kop kaffe. I Lufthansa, der er det sådan lidt like, hey, vil du gerne have en kop, vil du have en kop te eller en kop kaffe? Eller sodavand eller juice, og du får også et sandwich med. Ja, og vil du have noget vin? Det værste var, at direkte sådan, den vi fløj fra Frankfurt til København, der var det sådan lidt like, hey, vil du også gerne noget koldt med til din te? Nå, må jeg få flere? Sådan, ja, ja. Jeg endte med at få sådan 3 ting eller sådan noget. Og sammen fik også sådan 4 ting, det var sådan meget nice. Ja, de var super søde, det... Ej, jeg får også lige lyst til at så nævne det, der skete, da vi tjekkede ud ved elevatoren. I kan godt høre, når Samarita hun griner på den måde, ikke? Så er det noget langt ude, hun sidder og griner. Ej, det var bare fordi, så skal være lidt ulækker. Det var fordi, da vi skulle tjekke ud, efter vi havde gået ud af vores hotelværelse, der var... Det er fordi, vi skulle ud og tjekke ud. Så vi var ved elevatoren, og inden den begynder... Og inden det så begynder at lukke, så vælger Sviske selvfølgelig og skide. Wow, Svisk. Selvfølgelig, det var det der med, at så vælger Sviske selvfølgelig, og så prøver de elevatoren, inden den begynder at lukke. Eller det er faktisk mindst, den er lukket. Lige præcis, den lukkede. Det var lige præcis, den sagde dunk, så man... Og vi var, og der var så meget Lasse også på sådan, nej, ja, det men... De stod bare og havde lyst til at smadre mig samtidig med, at de bare grinede. det er sådan en charme at være sammen med Siske. Altid. Yeah. Men, du var så lidt glad. Det har været en rigtig, rigtig dejlig tur til Paris. Det har været rigtig hyggeligt. Og ja, jeg vil egentlig også gerne sige... Også tak til jer fyre for PlayStation. Ja, tusind tak. Og mange tak for invitationen til Paris Game Week. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Vi nåede det i hvert fald. Det var rigtig sjovt. Det var en sjov tur at prøve. Godt nok var det en lidt kort tur, men nogle gange så kan de korte ture også være de bedste. Fordi så får man lige lov til at sådan, så kommer man ud og sådan, lige ser et helt andet sted. Sådan, det var meget, meget hyggeligt. Og så er der en anden ting, jeg vil sige, det er, at jeg vil rigtig gerne høre jer derude, om I godt kunne lide den her måde, den her vlog her optaget på. Det er sådan første gang, vi nogensinde har prøvet at optage på den her måde, hvor vi sådan går op til at klippe og sådan noget her. Og jeg vil rigtig gerne høre jer, om I rigtig godt kunne lide den her. Og I gerne vil se mere af sådan noget her i fremtiden, når vi engang kommer ud og rejse igen. Det gør vi jo forhåbentlig. Ja, det håber vi. Vi har lidt, vi vil rigtig gerne ud og rejse igen meget sammen. Så vi vil rigtig gerne høre, om det er noget, I ville synes var rigtig spændende at sidde og se. For nu har vi sådan en fin GoPro. Det var også, by the way, vores første video med GoPro, så... Ja, jeg så håber, at I tager rigtig godt imod den. Ja, så jeg håber ikke, at det er sådan, I sidder og tænker, wow. Wow, de kan ikke finde ud af noget. Sådan at de bare roligt, det er ikke vores normale kamera, det her. Nej. Så ja, folkens, vi vil sige rigtig mange tak for at se med. Og så vil vi også gerne sige, så kan vi også bare lige sige en anden ting. Kan vi lige sige tak til Lasse for at være med, for det var rigtig, rigtig hyggeligt. Nu var det faktisk oprindeligt faktisk ham, der var inviteret originalt, og så blev vi nævnt som i, hey, vil du have en af dem med? Og så er det sådan et, jeg vil gerne have begge to med. Så sådan et, yes, så kommer vi begge to med. Så det var super fedt. Hey, nu når jeg siger det, I kan også lige gå på Lasses kanal. Han har også en vlog. Yeah. Han har også optaget en vlog derovre. Kan være, han viser lidt andre ting, end vi gør. Ja, præcis. Så kan I se hans version af, hvordan Paris-turen var. For det var super hyggeligt.
Og selvfølgelig også rigtig mange tak til Lasse. Så jeg vil sige rigtig mange tak for smaden. Og ja, bye bye!